Matador er en dansk tv-serie i 24 afsnit, som blev produceret i årene 1978-1981. Den er instrueret af Erik Balling efter idé af Lise Nørgaard. Men hvor er serien optaget henne, og hvad der tilbage fra stederne? Det vil vi prøve at finde ud af her. Korsbæk på Bakken blev genopbygget i naturlig størrelse, og området åbnede 30. april 2015 og huserer primært restauranter. Oprindeligt blev gaden opbygget i studierne ved Nordisk Film, hvor man optog scenerne fra tv-serien. Stedet på Bakken er et super hyggeligt sted at besøge, og der er virkelig gjort noget ud af selv de små og allermindste detaljer. Her har man lavet Skjerns Magasiner og der, hvor grisehandler Larsen han bor. Men som sagt er serien ikke optaget her, så lad os finde de steder, hvor den er. Her er stationen, som man brugte som Korsbæk station i Matador. I virkeligheden er det Gedser. Flere forskellige scener fra serien er filmet her, som her, hvor man ser stedet fra jernbanerestauranten. Der holdt man simpelthen et vindue op for at give illusionen af, at der var en restaurant. Det er der ikke i virkeligheden. Stedet har ændret sig rigtig meget, og man kan se, at jernbaneskinnerne ikke er der mere. Her hvor familien Varnes, de står på perronen. Her hvor Mads Skjern kommer gående sammen med Daniel, er bygningen ret nem at genkende. De hvide sten i selve murstenene gør stedet ret nemt at kende. Det her er filmet modsat, og det er scenen, hvor Laurits tager fat i Jørgen Varnes. Og her er så stedet fra før. Men det sjove var, at det ikke var den eneste station, som blev brugt i serien. Nogle enkelte scener fra Skævinge station blev brugt som stationen i Korsbæk. Som i episode 15, hvor Kristen og Mads Skjern skal følge deres meget missionske søster Anna til toget. Lokationen er til at kende, men det er dog sørgeligt at se, hvilket forfald det står i dag. Jeg gætter på, man brugte Skævinge station til nogle enkelte scener, fordi at det var ret bekosteligt og ret langt at tage til Gedser for at filme små og enkelte scener fra serien. Jesper Langberg spiller helt fantastisk i den her serie. Og han har faktisk en flise
Walk of Fame inde på Vester Voldgade. På den her hvide bro i Køge er der også optaget nogle scener fra Matador. En af de scener er blandt andet her fra afsnit 4, hvor Christen og Elisabeth kommer gående, og hvor møgerne står på broen og ser dem. Så er der en anden scene her, hvor hr. Svan står på broen og er noget trist og overvejer at hoppe i. Men så kommer fru Veje lidt hen til ham, og de begynder at snakke. Her kan man blandt andet kende husene i baggrunden. Og fra den her vinkel af er der vist ikke nogen tvivl om, at vi er det rigtige sted. Herr Svan, spillet af Arthur Jensen, blev skrevet ud af serien, fordi han krævede lidt for mange penge for at være med i det. Så i serien får man bare lige pludselig at vide, at herr Svan han er død. Her er stedet, hvor Holger, Ingeborgs tidligere mand, arbejder i serien. Og der kan man se, at stedet er blevet renoveret ret så meget. Og det er scenen, hvor Mads Skjern kommer og får ham fyret. Det er en scene for afsnit 6. Og så giver han Holger en billet til Canada, så han kan komme så langt væk som overhovedet muligt fra hans familie. Lokationen ligger ved torvet i Køge. Så skal vi et smut til Holte, hvor næste lokation ligger, og det er huset Mads Skjern, han køber, og det gør han i afsnit 13. Og her kan man se, at huset stadigvæk ligner sig selv. Lokationen bruges flere gange i serien.